Du har altid drømt om den der slanke mave, den sexede figur, eller de der stærke, veldefinerede muskler. Lad os præsentere den nye revolutionerende Vibratone. Man skal bare sætte den på, og så vibrerer den bogstaveligt talt fedtet væk. Fra maven, bilringene, inden eller lårene. Hemmeligheden ved Vibratone ligger i det unikke vibrationssystem. Det er den vibrerende højhastighedsstimulering, som producerer en stretch-refleksbevægelse, som medfører 30-50 muskelsammentrækninger i sekundet. Den arbejdende muskel anvender fedt som brændstof, når kroppen udskiller fedtet fra cellerne. Dette trækker det stimulerende område sammen og gør din krop slim, fit og slank. Se bare på disse resultater efter anvendelsen af Vibratone. Du kan også anvende den på forskellige kropsdele til at slanke områderne, som netop du er ude efter. Vibratone vil slanke din krop, definere og udforme dine muskler samtidig med, at du slapper af. Du kan endda få en afslappende massage. Vibratone er perfekt til at slippe af med stress efter en hård arbejdsdag. Den har en afslappende effekt på trætte og ømme muskler. Vibratone er baseret på vibrationsteknologi, som i mange år er anvendt af russiske forskere til at træne olympiske atleter. NASA's astronauter anvender den også for at minimere bivirkningerne ved vægtløshed. Vibratone er udformet til en så enkel anvendelse som muligt. Anvend den, mens du ser tv, når du læser, sidder ved computeren eller bare slapper af. Hvis du er ude efter den lette vej til en fladere mave, stærke, definerede muskler og en flot figur, er Vibratone det, du behøver.